selv. Det ved du udmærket godt, møgung. Er det bare typisk jobbe, eller hvad? Nu er der igen nogen, der har lavet grafitter på væggen i blok 5. Hvad er det for noget svineri? Hvad er det der? Kom, giv mig den. Hvad har du styr på det, jo? Du drikker for meget kaffe. Nej, det er de satans møgere. Møgere? Ja, ja. Du er ikke bare lade mig være, Rød. Det er din skyld. Er det da ikke? Du lader mig bare. Det er mig, hold nu op. Han tog min Gameboy. 20? Nej, viseverden. Vi er nødt til at give ham en undskyldning. Aldrig. Du skal aldrig nogensinde undskylde noget som det. Ja. Det er en enkelt, det var en enkelt. Jeg skal komme tilbage! Tag mine møbler ud. Ja, det skal en tur i tvivl. Det er mine møbler. Jeg går lige ud. Sker der? Jeg fik jobbet lige i hovedet. Kan du få fede efter den slange der? Hvad skal han dog gøre, Ulof? Jeg bliver vanvittig! Hjælp!